Men nu skal vi have heat nummer 3. Er I klar? Vi spørger lige en gang mere. Er I klar? 3, 2, 1, go! Sifus, lægger stærkt ud. Jeg vil tro, det er den hurtigste mand. Jeg tror, det er Niklas fuldstændig vanvittig tid, han lægger på dagen. På andenpladsen har vi ingeniørerne. På tredjepladsen kommer Ambrose. Her på fjerdepladsen, Kurt Strandbar. Sifus ligger fuldstændig vanvittig på start. Jeg har aldrig set noget lignende. Er det en mand? Er det et fly? Er det en fra Sifus? Ja, det tror jeg nok, det er. Prøv at se en teknik. Han er jo allerede kilometer foran. Du er fuldstændig vand. Han er næsten hele bane foran. Men Kurt Strandbar er nummer 3. Mads Fund ligger nummer 2. Og til sidst har vi altså Ambrosia, der har lagt sig på lidt af den sidste plads. Sivers fortsætter den gode stime. Og det er også vigtigt at huske på, at Sivers som en af de indre hold har 2 piger på holdet. Ingeniørerne er ved at komme lidt efter det, men Sivers fører stadig. På tredje flerepladsen ligger altså Ambrosia og Kurt Strandbar og kæmper. Og det virker som om, at godt nok er det vigtigt at kunne ro, men der er helt klart også noget disciplin i at drikke den øl og hoppe rundt, eller dreje rundt om selv 10 gange. Der er simpelthen noget teknik. Hun ser presset ud, men hun er stadigvæk foran. Sifus er næsten helt banelængde foran. Er der nogen, der kan oppe, så skal det være fuldt. Men det bliver rigtig, rigtig svært. Sifus har været i en forrygende tid. Hvordan ser det ud på 3. pladsen, når Brugia ligger på en meget, meget fin, eller en tredjeplads i hvert fald. Ingeniørerne sender deres tredje person i vandet. Jeg synes godt, Kurt Strandbar kan tillade sig at være lidt skuffet allerede her. Det går super duper dårligt. Allerede nu er Sifus i gang med at dreje rundt, som havde de aldrig lavet andet. Ingeniørerne kommer ind og er i gang med at drikke. Først der kommer tredjepladsen med Brugia ind. Og der er en runde mere. Sifus virker en lille smule rundt på gulvet i forbindelse med at dreje rundt. Kan det gøres noget? De er stadig så langt foran. Det bliver altså svært at se, hvad der skal ske. Det er utroligt med den start, Sifus havde. Et simpelthen et knockout-slag til resten af feltet. Og de sidder deres fjerde roer i vandet. Lige nu ingeniørerne hopper op nu. Ambrosia, de hælder altså lidt ind på futterne. Kurt Strandbar! Kom over, Kurt Strandbar! Kom over, Kurt Strandbar! Han løber jo ikke, han hopper rundt. Jeg ved ikke, hvad det er for en teknik, han bruger. Jeg har aldrig set det før, Christian. Ja, jeg heller ikke, men det er også første gang, jeg er til og det. Og nu sker det! Sifus overhaler simpelthen Kurt Strandbar med en hel omgang. Er det nogensinde sket før i hele verden? Men husk på, alt kan stadigvæk gå galt. Der kan være en, der kæntrer en båd. Havet, vand, søen kan åbne sig og sluge deltagerne. Vi kan komme under angreb. Der er mange ting, der kan ske nu. Det kan godt være, at Sifus er en af de mindste foreninger. Men jeg spørger muligvis allerede nu en vis favoritværdighed i finalen, som jeg allerede nu godt vil konkludere. Der kommer de ind. Det kan næsten ikke gå galt. Det kan næsten ikke gå galt. Men en enkelt bådkendring, en enkelt kidnapning, kan stadigvæk få de her løbetogene helt op. Du har selvfølgelig fuldstændig ret, Christian. Alt kan ske. Han kan blive skudt. Han kan blive skudt, men han kæmper. Sifus kører afsted mod mål. Og de nærmer sig målet. Sifus, i måske den bedste tid nogensinde. Måske det første gang. Sifus vinder! Lav noget langt på Sifus.